Hej alle sammen, og velkommen til det her, som jeg ikke helt ved, hvad går ud på. Sammen med Dark Diamond Warrior, mig Rival. Vi spiller noget, som jeg ikke... Er det Cops vs. Robbers, eller hvad? Cops and Robbers. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer der. Hvad fanden sker der? We don't know. Okay, Your total death count. Players in this... you? Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Hvad skal man? Jeg er fanget. Det er da altid godt at være fanget. Kan du se, hvad jeg skrev? Nej. Nå, så er vi ikke på samme server. Næ... Skal jeg finde en bedre server? Ja. Yeah. Så søg YouTube, når det er, at vi har fundet en bedre server. Ja, det er virkelig en skød server. Hej. Tilbage. Nej, men jeg har slukket den. Okay. 3, 2, 1. Mig og Dark Diamond Warrior kom så tilbage, og så bestemte vi os for at spille noget Vampires. Yep. Yes. Where are you? Ja, det er fandme et godt spørgsmål. Ja, det siger jeg. Bare lige for at blære mig igen, så skal de skrives. Gør sådan der. VIP, mand. Ja. Ja, han er VIP. Jeg er en... Jeg er inde i en dør nu. Jeg går fandme ikke ud herfra. Okay, der er en herinde. Where? Jeg faldt ud for med dem. Ha. Jeg dør nu. Nå ja, det er rigtigt. Så sekunder. Jeg døde. Jeg hoppede ud over med dem. Okay, jeg gør lige sådan, jeg kan flyve. Kan du flyve? Ja, jeg flyver en flagmus. Nå, jeg kan flyve rundt i hele med dem. Jeg er bange for at være herinde. Where are you? Så er du en vampyr, eller hvad? Ja, yeah, og jeg er også en flagmus. Er du pludselig til at blive en vampyr, eller hvad? Ja. Yeah. Seriøst? Nej, jeg faldt ud over med dem. Jeg kunne ikke se noget. Jeg tror, jeg kan se nogen. Oh my fucking god! Ej, vil svær. Nej. Gotcha, bitch! Bliver man ikke til en vampire, når man dør? Gør man ikke? Jo. Jeg vil gerne dø. Er du i live stadigvæk? Nej, jeg er vampire. Som jeg sagde. Jamen, jeg ved godt, jeg er. Nej. Hvorfor er der en anden, der hedder Pedro? Fordi han kan. Og jeg er misundelig på ham, der hedder Messi. Inden for Minecraft. Ja, det er virkelig levemæssigt. For det er egentlig også der, det er egentlig mig, der fortjener at have navnet Messi. Hvem er mest Barcelona-fan her? Hvad? Nej. What? Ja, Hvem har rørt Messi? mig. Det er mig! Det har jeg har set over Messi. Hvornår? I din drømme? Nej, helt seriøst. Hvad hedder hun nu? Min moster, hun arbejder i Barcelona. Så derfor, når jeg er over i Barcelona, så ser vi kampe, og så en dag, så var det, jeg var til en kamp. Du har aldrig været i Barcelona. Det har jeg. Fran, han prøver at lyve lige nu. Ja. What the fuck, Dane? Er det dig, der slår mig lige nu? Nope. I can't see you. Jeg er død. Vampire nu. So very bad. Hey, vi mødes i spawn. Okay. Jeg skal lige blive til en bat. Så kan du lige se mig. Jeg skal lige have ultra jump. I'm coming now. I just need to fly derover. And okay, er du i spawn nu? Ja, jeg skal lige have... Hvordan er det, jeg hopper højere? Den der... Det er den der, hvad hedder den nu? Vampyrleap. Ja. Hvor er du henne?
Er det dig, der hopper højt der? Prøv at se her. Nej, her. Herned. Ned. Hvor? Jeg har stadig. Hvor? Er det dig? Ja, det er mig. Her, jeg flyver. Er du vampyr? Ja, jeg er den her lille bat. Okay, fedt. Jeg flyver, baby, og jeg kan flyve mega hurtigt. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. And it's crazy. Okay, jeg løber. I believe I can I believe I can touch the sky. I believe I'm able to fly. Bla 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 bla. Jeg kan også spawn mini-zombier med sådan noget via baby... diamant baby zombie. LOL! Det ser så ud. Vil du se den? Hvad? What? I spawned this. Når du ser sådan en mini baby zombie med iron gear, så er det mig. Hvor er folk henne, mand? Ja, det tænker jeg. Jeg bruger den der fire ting. I'm the fireball, I'm the fireball, I'm the fireball. Nej, de er den her vej. No, jeg faldt ud med det. Det havde nogen gør. Fedt. Og vi vandt. Det gør vi. GG. Well, that was